Og jeg er bosiden. Hvordan er det at være barn i Christiania? Det er meget sjovt. Der er mange steder, man kan lege. Der er også andre legekammerater. Hvor kan man lege henne? Man kan lege nede ved indkøberen. Og så kan man... Ja, man kan faktisk lege over det hele næsten. I aviserne, der læser man jo tit om, at der er vold og sådan nogle ting på Christiania. Er det ikke farligt at være barn her? Jeg lægger ikke så meget mærke til det. Det er mere end det hernede ved Nemoland og Feltkøkkenet og sådan nogle steder. Er du aldrig bange herude? Jo, nogle gange. Hvad er du så bange for? Meget sjældent er bange for en fuld mand. Men for det meste er jeg bange for nogle af hundene. De store. Dem, der napper efter en. Det er ikke så sjovt. Og så er det altså ikke bare op at løbe. Det er om at stå helt stille og lukke øjnene. Fordi hvis man løber, så løber de efter en. I har jo ikke centralvarme og badeværelse og sådan noget, som de fleste har. Er det ikke ubehageligt? Nej, det er meget sjovt. Altså, sjovt og sjovt. Det er lidt kedeligt om morgenen. Der kan man ikke bare skrue op for et varmeapparat. Der skal man først tænde op. Og hvad med badeværelse? Savner du ikke det? Nej, vi går i svømmehallen. Vi skal også have bygget et badeværelse. Har børn mere skulle have sagt her end andre steder? Det ved jeg ikke rigtigt. Hvad synes du? Vi er meget til sådan nogle møder og sådan noget, hvis vi har lyst. Er I så med til at bestemme over, hvordan her skal være? Ja, nogle gange og nogle gange ikke. Meget lidt. Hvis vi protesterer på det højeste af alle børn, så kan det godt være, at vi får vores vilje. Når du bliver voksen, vil du så bo her? Det vil jeg ikke rigtigt. Jeg tror ikke, det er så sjovt. Hvorfor er det ikke så sjovt? Ja, det vil jeg ikke rigtigt. Altså, så har jeg boet her lang tid nok. Hvordan kunne du så tænke dig at bo? Ude på landet. Kører lidt af hvert. Jeg kan jo ride over det hele, faktisk, hvis jeg bare ikke tromler folk ned. Gør man jo ikke rigtigt. Marie, er Christiania et sted for børn? Ja, jeg har det i hvert fald godt her. Altså, jeg kan godt lide at være her. Man hører jo meget dårligt om Christiania. Ja, det, der er også dårlige ting herude, men der er også gode ting. Jeg kan i hvert fald, ja. Men er det ikke farligt for børn at være her? Nej, det synes jeg ikke. Man kan jo bare holde sig væk fra de steder, hvor folk er fulde og åndssvagt. Hvis du kunne lave om på Christiania, hvad vil du så gøre anderledes? Jeg tror, så kunne jeg godt tænke mig, at der ikke var så mange hunde. Fordi nogle af dem, de er altså lidt for biske. Så man kan nogle gange, så står man bare og kan ikke komme nogen steder, fordi de skal overgå en. Og så vil jeg helst ikke have pusherstykker. Pusher Street, hvad ja, er det for noget? Det, hvor der er en masse pusher nede, som står og sælger has. Altså en pusher, det er sådan en, der sælger has? Ja. Er du bange for at gå alene om aftenen, for eksempel? Jeg bryder mig ikke om at bo for eksempel alene om aftenen. Ikke særlig meget, altså. Hvad laver du, når du ikke går i skole? Så passer jeg min hest og rydder på den. Og... Bruger du al din tid på det? Ja, det gør jeg. Så det var lektier. Og så går jeg fejre ud for min fars værksted. Hver dag får jeg 35 kroner om ugen. Jesper, kan du kigge på papiren? Den bliver altså ved med at komme over. Ja. Thank you.
se anden gear, ikke? Og så skal den her være strap. Vi prøver at prøve at stramme den en lille smule. Ja, når man kører med den, så slår den bare ned under lidt nok. Ja, vi prøver igen. Bliver du nogensinde drillet, fordi du bor her? Nej, men der er en fra min klasse, som sådan misbruger det en gang imellem, hvis man er på skændes med hende, så skal der skændes over på, fordi man bor i Stenia, men hvad kalder hun da så? Stadsvin. Men det er jo ikke så tit, hun gør det, og hun siger jo altid undskyld bagefter. Hun mener det jo ikke, det er bare fordi, hun bliver sur. Kunne du tænke dig at bo her, når du bliver voksen? Ja, det går ja. Men så tror jeg ikke, der skal være så meget vold. Jeg kan i hvert fald ikke bo her, hvis der bliver mere og mere vold. Og bliver der det? Bliver det værre? Det ved jeg ikke. Nu er jeg jo blevet skudt to, men jeg ved ikke, om det bliver værre eller dårligere. Eller bedre eller dårligere end det. Af den grund. Men altså dem, der laver volden, er det nogen, der bor på Christiania? Nogle af dem gør, og nogle af dem bor ude i byen. Jeg ved ikke så meget om dem, så det. Hvordan vil du gerne bo, hvis du selv kunne vælge? Hvad mener du sådan? Hvis du sådan kunne flytte hen, hvor du ville, hvor vil du så vælge at bo? Det ved jeg ikke. Godt tænke mig at bo et sted, hvor der ikke var så mange biler, hvor man kunne have en hest. Hvor kunne have dyr. I foråret havde Frenierskolen i Valby 10 års jubilæum, og det blev fejret ved, at næsten alle skolens elever indspillede en plade. Det var to musiklærere, der havde skrevet melodierne, men resten det lavede de 120 elever selv. Det var dem, der skrev teksterne, det var dem, der spillede og dem, der sang. Ja, er I klar derinde? Bånd ruller.